Godmorgen. Og dronningen, prinsgemalen og kronprinsen gør status på det 4 dage lange statsbesøg i Rusland. Vi mærker, at interessen for Danmark og hvad Danmark står for, er stor overalt, både i den politiske del af verden og i den kommercielle. Det her er dronningens første statsbesøg i Rusland. Hun har ikke været her siden 1975 på officielt besøg, og meget er sket på de sidste 36 år. Der er reklamer alle vegne, og der er, man ser ikke i hvert fald, så vidt jeg kan, som ikke kan læse russisk, så ser man heller ikke politiske slogans over det hele. De er ikke lukket mere. De tør sige noget, de tør opføre sig, hvad skal jeg sige, normalt, som fri folk. De er ikke bange for mikrofonen der er skjult. De tør sige, de tør resonere med en kapitalistes synspunkt. Og det er det, der glæder lidt, og det er det for mig, der er det største forandring. Statsbesøget begyndte i Moskva i tirsdags og sluttede altså i aftes med en returmiddag i Sankt Petersborg, hvor DR's 55 mand store big band blandt andet spillede under middagen. I dag stillede regentparret og kronprinsen så op til fotografering på Dannebro. Dronningen og prinsgemalen bliver privat i Sankt Petersborg et par dage nu. Kronprinsen er rejst hjem. Regentparret skal i morgen besøge de steder i Sankt Petersborg, hvor den danskfødte kejserinde Dagmar boede og opholdt sig.